meget bedre produkt ud af at lave det open source. Både fordi vi har haft vores community med ind til at udvikle det her produkt, og også fordi de kan lave om i det i dag. Så de laver ikke om i det i dag, så de får flere funktionaliteter. De har fået et bedre produkt, som vi kan sælge, og de har fået et bedre produkt af andre. Den licens, vi bruger, er en version af den GNU-licens, der findes. Vi har haft vores jurister til at arbejde sammen med specialister inden for at lave de her licensaftaler. Jeg har taget en lille bil med dernede i hjørnet, og den ligger også ude på, når man downloader firmware. Og grunden for, at vi har lavet den anden, det er, at vores jurister var ikke helt sikre på alle formuleringer, der var i GNU-versionen, og så også fordi vi blev nødt til at have en klausul på i forhold til vores end-user license agreement. Så det var argumentet for at vælge vores egen. Der kan I se firmware, ligesom den er frigivet. Der er frigivet det hele til at tage det ind i en Embedded Workbench, som de har brugt til at udvikle i. Så kan man tage det direkte derind og kombinere, så kan man selv lave en binær version og downloade den med i brækken. Ændre de ting, vi gerne vil. Så det skulle være sådan forholdsvis nemt at gå til. Udover det, så har vi også sammen med vores samarbejdspartner National Instruments frigivet det, vi kalder et software toolkit, så man egentlig i LabVIEW selv kan lave programmer. I stedet for at programmere i det grafiske miljø, så kan man faktisk programmere i det her toolkit. Eller man kan vælge at lave nye blokke, som man kan tage ind i det software som børn, som primært henvender sig til børn. Det er der mange, der allerede har gjort, der findes forskellige utallige blokke derude på community allerede, som folk har taget ind i det oprindelige software og udbygget det bedre. En af de ting, som vi ved, mange har problemer med, det er faktisk at lave en robot, der kan følge en sort linje. Det er en ude for community, han har bare lavet en blok, den gør det hele for dem. Så der er mange, der sidder og leger rundt i det her toolkit. Og det er toolkit her, det er faktisk også det samme, som National Instruments har brugt under udviklingen. Og det kan downloades også fra vores website og fra National Instruments website. Her er der en lille liste over de der interfaces, der er til NXT i dag. Og det er så ud fra at produktet kom på markedet i august 2006, og det er 8 måneder, at det her det er genereret på. Lego og NE kan så stå for de første 3 NXTG Retail, og der er en application-version, som har nogle andre challenges, som henvender sig mere til at blive brugt i skolerne. Så er der Robolab 2.9, som er en videreudvikling af den Robolab, der er lavet til RCX'en. Simpelthen for at understøtte skolerne, som vi ved, de investerer mange penge i deres RCX-system. Og så står de i dag og vil gerne skifte til NXT'en, så vil de bruge et stykke software til begge versioner. NBC og NXC er lavet af community. NBC blev lavet først. Det er ikke helt assembly-programmering, men det er noget assembly-like programmering. Det har vi sagt, at det er til de avancerede brugere. Det er ikke noget, som Lego har udviklet. Det er udviklet simpelthen af community selv, for at få lidt mere ansvar over produktet. NXT er en ny version af NQT, som blev lavet til RCX'en også. Det er C-like programming. Det er ikke helt C, men det er meget tæt på. Det giver dig masser af features, masser af funktionaliteter, som du ellers skal gøre. Det skal siges, at de versioner af firmaet, eller der er nævnt indtil videre, de bruger alle sammen primært Legos version af firmaet, men arbejder inden for de grænser, som den nogle gange tilbyder. Robot C er udviklet i samarbejde med Carnegie Mellon over i USA, hvor du har ren C-programmering, giver igen nogle andre friheder. De har en anden version machine, deres VM, giver nogle andre fordele, men det kører lidt hurtigere. Så er der nogle ting, som de ikke har med. Men igen, det viser bare flere forskellige muligheder at programmere på. Så er der toolkittet, som jeg viste lige før, og Java og PB, som også de sidste år også udviklet af vores community derude. Og der er flere veje.
community-version er udviklet. Og som de selv siger, de kunne ikke have gjort det på den tid, uden de havde givet dem open source. Så det er nogle af de ting, vi har fået ved at gøre produktet open source. Er der en liste over de interfaces, som der er. Det vil sige, det er ikke nye firmware-versioner, det er lavet et eller andet på en PC med, eller en Linux, til at kommunikere direkte med brækken ved hjælp af vores Bluetooth eller vores USB. Så som I kan se, der er også rigelige muligheder her til at gå i gang med at få en bedst